Så en video i dag sætter ind og spiller på Monplex. Og I kan se i party sammen, vi skal starte et game. Og ja, jeg tror bare vi spiller Mixer Code Game, skal vi ikke det? Ja, det tror jeg godt vi kan. Lige til der. Der er en der kommer. Kolde game. Hvor bliver du derovre? Du gik ind i den der klan til Alpha, gjorde du ikke? Sådan der. Tjener du? Så, super. Nej, men jeg kommer ind med det samme, fordi vi så. Okay. Men kom du ind? Ja, jeg kommer ind. Vi tager den her cover Marksman. Fordi jeg er ikke Marksman. så... Jeg har ikke så mange point, tror jeg. Jeg har ikke engang Gems. gem. Gems. Jeg har ikke nogen gems. Grønne dimser. Jeg er 2000. Hallo? Jeps. Der er ikke tid til at skifte tekstpack nu. Som I Og kan se, jeg har kommer fået ny testapack. Hvad kommer Ja. så her? Det er hvor der er Ender Dragon, der du skal prøve at overleve, og der er en Ender Dragon, der prøver at smadre. Hvis du højreklikker på øksen, så der kommer der et boost. Du må ikke falde ud på verdensende. Der er en Ender Dragon, du skal prøve sådan at dræbe Ender Dragon. Nå ja, det har jeg prøvet at spille før. Dragon, så... Det er bare nogle andre maps. Er det så ikke bedst at være øverst? Jo, eller nej, det er faktisk så får man fint damage. Fall damage. Okay, så går jeg bare ned igen. Oh. Og de elsker dem der gule. Dem der gule der. Dem der har det der gule kit der. Som der højreklikker med Emerald. Det elsker de, den flyver de næsten alle sammen over til. Jeg står på... shit, jeg tager på at dø. Nej, jeg er alene. Hvor skal Ej, vi er sammen. Ja, hvor er vi henne? Wow. Krip. Nej. Krip. Nej. Krip. Nej, jeg døde. Døde du også? Ej, rip. Ja. Ej, rip. Nå. Vi venter lige til færdigt. Ja. Ej, hvor rip egentlig. Så jeg får 5 gems for det her, gør ikke? Jo. Ja, det er fint. Det er lækkert. Hvor mange gems har du egentlig? Hvor mange hvad? Gems har du? Af 2000 eller andet. Jeg sender også min Instagram-profil i beskrivelsen, så I kan komme ind og se. Ja. Så jeg får en Instagram. I går meget gerne ind og følge mig. Det går meget nice. Så jeg får flere følgere. For jeg opnår en af min klasse, han har 66 følgere, og ham vil jeg over nu. Så jeg håber, at nogen, der gider at hjælpe mig. Hvor mange har du indtil videre? 1. Jeg har indtil videre. Det er kun lige min ven, der følger ham, der 11 der. Fra Island. Kommer fra Island. Så, ja, vi vandt ikke i hvert fald. Men vi vinder det næste, tror jeg. Dem vinder vi 100 p. Hvad spiller vi egentlig med næste? Vi spiller... Super Spliff. Nu er det tid til at skifte expert, tror jeg. Nu spiller vi Spliff. Det er jeg god til. Splay. Ja, det er hvor du skal ødelægge pluggen under en. Nej, det er rigtigt. Det er så lang tid siden jeg spillede det her. Den gang havde jeg også det der får, der hed Simon Vest. Det der pet, ja. Men det er lidt lige meget. Og snowballer. Så. Ja. Jeg er X, jeg er det bedste kit, men... Men hvad skete der? De restartede serveren, du ved. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, de har restartet serveren. Men det var mega sjovt. Det er fordi, jeg var inde i en hobby godt. Det var creepy. Ja. Ja. Hvad skete der? Døde du? Nej. Nå, men du skal ødelægge pluggen under en, eller sådan. Jeg slår under en. Jeg har slipbolde. Jamen, det er dem, du kan højreklikke med bolden på kasten. Så ødelægger du pluggen. Okay, super. Han slår mig. Ja. Jamen, det er meningen. Ej, fuck. Jeg døde. Ej, rip. Så ser du mig, jeg så væk i video. Lad os se. Er du død? Er du virkelig? Nej! Jeg er død. Jeg tror på det. Okay, det er... Rip Dream. Altså, Men Alcor, han skal også streame i dag. ja, klokken 6. Klokken 6 i aften, og der streamer man måske på min server, og så kan I komme til at se den. Håber I vil join. Super. Og hvis I bliver inde på serveren, altså, i dag, bliver inde på serveren hele tiden. Hvordan? Men hvis man bliver inde på serveren indtil en streamer, eller bare man kommer ind, når en streamer, og der er mange inde, så får I alle sammen 5.000. Og alle sammen kit elite. Ej, det skal jeg vende.
Det er også dig, der skal streame, så følger Ja, jeg. nemlig. Ja. Lad os se. Er vi stadig i party så? Ja, det er vi. Vi er bare lige sammen i game. At jeg røg ud. What? Trykker du på return to hub? Nej, jeg røg bare ud. Og står der. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg er med i den mere. Så går jeg også ud. Wow, det er mærkeligt det her. Bare lige. Joiner du? Ja, vi er åbenbart ikke party, men jeg røg ud af dit party. Super. Der. Okay. Jamen, hvad er du? Så vi er ikke i samme lobby, så kan vi ikke. Og i 16 stadigvæk. Er du så 16? Og så går vi lige... Ikke så siden jeg er hiver. Hvad fik går vi ind i? Det bestemmer du mest af Code Games. Eller Du går ind i Snake? Nej, skal vi spille noget Team Deathmatch guldsvært? Ja, super. Det er sjovt. Det er mega OP til. Apply. Ja. Der er du inde. Ja, så. Jeg er igen. Nu er jeg inde. Ja, der. Så. Jeg er rød. Jeg går også på rød så. Giv mig rød. Rød. Er du rød? Jeg er rød. Ja, jeg er rød. Okay. Tag det kit, skynd dig, hvad for det kit er du? Ja, og du er bare det der kit. Jeg er knight, ser det ud til. Ja, jeg jeg er er assassin. Med Diamond Sword, jeg flækker alle... Hvad kommer så her? Du skal bare gå rundt og flække dem, der er blå over navn. Og så får man lige og så når man vinder, så får man gems. Hvad gør en water bottle? Prøv at højreklikke med de svære, nej, med den der, med øksen. Om øksen? Og så er du, ja, så kan du prøve det. Det er sådan nogle effekter, man har. Prøv at se min. Ups. Oj, shit. Hej. Jeg kan... og så kaste? Nej, det kan jeg ikke. Ja, jeg kan Det er ikke ret tegnet. ej, den her. Bare flæk. Ah. Ja. Og sådan så, en hacker ikke. Ram. Hvad gør den der waterball så? Det gør jeg ikke særlig meget. Det er fire station. Ej, hvad er det? Ej, det. Jeg går nok dårligt til det her. Jeg rip, jeg døde. Long shot, pis. Rip. Ej, hvor er det rip. Ja. Rip. Nå. Vi venter så. Ja. Det er sådan, Så tager jeg et andet kit, der er også rigtig godt. Ja. What? 2 assassin timer. Kæft, vi løfter. Ses. Ja, skal vi gøre det? Efter, vi tager nyt. Return to hub. Eller vi mødes i lobby i 16. Ja. Super. 16. I må lige undskylde, fordi jeg er ikke så god til minigames. Jeg har spurgt dig. Ja, ja. Intet drag, det er helt galt. Og så igen. Så, super. Okay. Det kan godt være. Vi løfter nogen, der joiner igen. Nok fordi der er nogen, der er lidt... Vi synes bare ikke, det er unfair, når vi er inde nu. Carl, det kryber. Joiner du? Ja, det er noget. Jeg ved, den der March, kan jeg mærke. Er du inde? Ja, jeg er inde. Hvor mange er det inde på serveren? 7. Går vi på rød eller sort? Jeg kan ikke se. Ej, hurtigt blå. Rød og blå. Okay, hvad farve? Vi er blå. Okay, blå. Blå team, fedt. Jeg kan ikke se dig. Nu kan jeg nej. Hvad tager jeg? Jeg tager March. Den der katte. Hvorfor kan jeg ikke det? Og det har jeg nu. Den har jeg nu. Super. Super duper. Og der tror jeg, vi begynder med. Så tror jeg, vi begynder. Jeg tror lige, vi tager Ender Dragon og ser, hvordan det ser ud. Okay, Color Brain to Daily Reward. Jeg fik lige 100 gems. Godt. Det er vildt. Det får man der, den der. Ja. Det skal jeg næsten bruge. Er du blå? Ja. Er du blå? Jeg er blå. Jeg er blå, tror jeg. Jeg er testscorer her. Ja, jeg er blå. Super. Test. Yes. Og i hvert fald, Du står ude i siden, hvor der står Wanker under. Så står der Night. Og så lige ovenover står der en farve, det er blå, ikke? Nå, ja, det kan jeg se. Der hvor står Kit. Det er blå. Ja, det kan jeg se. Jeg tager Kit. Det er rigtig meget. Det er rigtig smart fundet på, hvorfor man der så kan se ud, synes jeg.
Ja, er vi på hold? Nej, det er vi. Men hvorfor er jeg så kun 3 her? Er vi sammen? Nå, I står sådan der i sådan en lille Hvor klump. du? Jeg kan ikke se noget der. Du er guldmand. Hvor der? Jeg kan godt lide det der, hvor man skyder på sådan nogle buer mod hinanden. Kan man så ikke spille det egentlig? Det er altid hyggeligt nok. Nej, i hvert fald. Spil meget... Ej, fuck, der er en eller anden med de her ting, der følger efter mig. Ja, han følger efter mig. Easy. Der. Bum. Ja, så. Der. Nej, jeg er død. Ej, ja, det er helt væk. Hvor er du hen, Nora? Rip mig. Det der. Rip. Så Nora. Please. Dyrt. Wow, sikkert boost. Jamen, det er sådan noget, I kan med mit kit. Det er fucking nice. Easy. Okay. Det kan de andre ikke. Ej, hvor det ringer han. De andre kan ikke komme derop. Ej, vel? Ej, de andre kan ikke komme derop. Ej, det er sjovt med mig. De andre kan ikke komme derop. Når du er nede, er du der. Wow. Rip. Det løber bare væk. Nej, rip. Ja, jeg døde selvfølgelig, altså. Fordi hvad ellers jeg døde selvfølgelig. Skal vi tage et game mere, og så bare slutte den af, eller? Ja, jeg tror, vi tager et game mere eller 2. Ja, nemlig. Vi skal jo også vinde nogle games. Nej, jeg røg ud igen. For helvede, du må ikke trykke på den der kluk. Ja, det var skidt. Ja, i hvert fald. Det er den, der gør sådan, du røg ud hele tiden. Okay. Fail, mand. Sidste gang, vi mødes i lobby 16. Ja. Party. Jo, så. Okay, hvad fik går vi ind i nu? Den. Det er smags igen, eller hvad? Ja. Ja. Ja, det gør jeg. Og March. Hvad var det der? Jeg vil prøve den der ranger, du brugte før. Ja, jeg skal være ranger. Blå. Vi går bare blå igen, gør vi ikke? Nå. Jo, vi blev... Jeg er blå. test. Blå. Jeg har fået, jeg kan tage 2. Du skal ikke skrive test hele tiden. Du står bare udsiden med et kit. Nej, jeg kan se. Ja, okay. Men der er så sådan 20 rewards to claim. Skal jeg bare trykke på den her? Nå, nej, det skal du ikke endnu. Okay. Og tryk. Eller, Okay. hvor står det? Kan du se den der creeper? Nå, ja, og så tryk på den, og så tryk der, hvor der står. Så tryk på den chest, den anden ting. Så skal du logge ind på Facebook, så får du chestet, som du kan åbne. Det er rigtig godt. Nå. Det skal du ikke, altså. Ja, det ved jeg godt, men altså. Det er altid vigtigt ved. Der er noget information. Jeg har gjort det før. Og jeg fik en masse chestes. Så. Bum. Men hvordan får man egentlig dem der med diamond ting? Er det ikke sådan en slags tank, hvor de bare er vildt langsomme og... Nå, ting. Er det ikke sådan lidt på måde sådan en slags... Jeg blev lige 10 gange langsommere. Hvad han smed din død blok? Wow, Hvordan døde jeg lige så hurtigt? Det var fandme hurtigt. Nu er du kært. Nej, jeg døde. Rip. Kæft, de var også mange på tilbage på holdet. Ja, det var ikke en enkelt på nakke. Nå, indtil det der slutter den af. Jeg tror bare, vi rutter ned her, ikke? Ja. Jeg sender hans stream i beskrivelsen og alt det der, så vi ses i næste gang i næste video, så vi ses. Ja, hej hej.